Hej YouTube. I dag vil vi lave en Bean Boozled Challenge. Og vi har glædet os lige meget. Og det er 9. klassen. Ja, det har lige været 9. klassens skoledag. Du kan nok se lidt på rammen. Ja, du kan nok se lidt på rammen. Smagene, det er tandpasta eller blåbær. Og bussemand eller saftig pære. Tutti frutti eller stikkende sokker, bræk eller fersken, baby wipes eller kokos, rådnæg eller bottepopcorn, og nyslået græs eller lime, eller hundemad på dåse, eller chokoladepudding. Så lad os bare komme i gang. Ja, og nu vil vi så gå i gang. Han viser lige, hvad vi starter med. Det her, det er enten chokoladepudding eller hundemad på dåse. Yes, så lad os bare komme i gang. 3, 2, 1. Hundemad. Hvad fik du med? Klar. Jeg prøver. Ja. Og resten, den som der, jeg har også, den som der spiller flest ud, de har tabt, og de skal spise den her. Ja, de skal spise den her. Ja, så lad os da bare gå til næste. Så det er enten nyslået græs eller lime. Ja. Og vi begynder 3, 2, 1. Og lime. Hvad fik du? Græs. Hvad smager det godt? Sådan lidt. Det er ikke så godt. Nu kommer vi til meget værre. Ja, Butter, popcorn eller rådden æg. Så 3. Sådan her ser den ud. Ja, sådan der. Med sådan en prikker. 2, 1. Butter, popcorn. Smørpopcorn. Hvad fik du? Smørpopcorn. Jeg fik smørpopcorn. Kan du lide det, Philip? Jeg er sådan lidt klam, men okay. Den er nede. Okay. Men den der spiller flest ud for en straf. Og det er så de her vidt. Nu kommer vi til nummer 3. Baby wipes eller kokos. Og de ser sådan her. De er bare helt hvide. De er helt hvide. Så vi siger 3, 2, 1. Baby wipes. Kokos. Hvordan smager kokos? Er kokos? Ja. Men er okay. Nu er vi kommet til en, der er rigtig klar som sidste video. Der jeg brækkede mig af. Det er enten fersken eller bræk. Og jeg kan ikke lide fersken. Jeg kan godt lide fersken. Vi begynder bare på 3, 2, 1. Bræk. Jeg kan ikke lide det. Skal du kaste op? Nej, heldigvis ikke. Nummer. Så er vi nået til tutti frutti eller stinkende sokker, og den ser lidt mærkelig med forskellige farver. 3, 2, 1. Tutti frutti. Hvad fik du, Philip? Jeg tror, at det er en slags tutti frutti. Smager den bedst? Min tutti frutti smager bare en tyggegummi. Så har jeg fået tutti frutti. Okay. Så er vi nået til at bussemand. Det er ikke sådan en op for næsen. Det er meget mere klart. Bussemand eller saftig pære. Så 3, 2, 1. Bussemand er saftig pære. Jeg vil have den. Okay. Sputter du den ud? Ja. Jeg har vundet. Den her kan ikke være slem.
Så er vi nået til tandpasta eller blåbær, og tandpasta smager rigtig godt. 3, 2, 1. Nej, blåbær, tandpasta. Det smager lidt godt. Det smager faktisk okay. Lidt stærk i det. Nej. Nu er der så ikke flere tilbage. Der er kun et glas vand og et andet. Men nu skal han til at tage straffen, så Line får jo komme til at se med os lige om lidt. Nu skal han så til at tage straffen. Jeg skal spise det her. Og nu tror jeg, han brækker sig. Det tror jeg også. Og ja, lad os komme i gang. Jeg glæder mig. Kom så. Kom med. 3. Brækker du nu? Ja. Han brækker sig. Det sagde jeg. Men jeg har også lavet en anden benmussel. Og jeg synes, I skulle tjekke en kanal ud. Det er min storebrors, den hedder Modi Play MC. Det kommer også til at være i beskrivelsen, men Modi, altså MODY PLAY mellemrum MC. Jeg synes bare, I skal tjekke den ud. Den er rigtig fed, men vi ses YouTube. Hej.